Så del 23. Jeg vil putte dem online. 23. Det er 25. Yes, jeg siger alle 25 online. Alle 25 dele online. Mange upload 26-31. Så det vil lige starte med at putte den på nu. Så det her kamera er klar til næste gang. Så 6, jeg starter med lige at putte de 6 videoer på. Så er vi færdige.
hvis det er sådan, jeg sidder her og uploader 30.000 videoer. Sådan der. Eller vi kan også lige lave, lad os lave 8 folder. 8 folder til den der. Så 32. 39. Lad os gøre det. Så er der lavet 8 folder til den her, og 6 videoer for den her uploader nu. Så lad os bare køre der, man skal også på toilettet og sådan noget. Det kører sådan mærkeligt op ad bak, så jeg kan ikke bare sætte toget til at køre og bare gå. Så bliver jeg nødt til at have en tår saft og lige gå ud og lens. Så kører vi.
kommer lige om et minut.